er YouTube, fordi i dag, der tror jeg, vi vil starte på en lille, ja, let's play. Og det er One from Denmark, der har lavet det her map. Og der kommer til at være et link i beskrivelsen. Og vi starter her. Velkommen til Beatis World. Regler. Liv på øen, ingen snyd. Oversvinder du i de gange, der er lavet. Ja, okay. Der var noget der, så... Så har jeg lige set der, og det synes jeg, at vi skal gå op og se. Der. Vi skal måske lige have noget træ. Okay. Vi begynder at hugge noget træ. Så vi lige kan få en start og komme lidt i gang. Åh, sådan der. Og ja, så må vi bare til at komme i gang. Ja, så laver vi det lige om til planker. Det er vi nødt. Routine. Og så går vi op og udforsker det. Og vi allerede har zombier. Godt nok også bare smart. Nå, hvordan kan vi... Wop! Sådan der. Jeg er glowstone. Glowstone. Whetstone. Oh shit, man. Fuck. Vi venter nok lige lidt med at udforske det her. Så må vi hellere lige få lavet et hus. Få en farm op at køre. Og sådan lidt af hvert. Det tror jeg faktisk ville være rigtig smart. Og der er unger. Nå, videre. Yes, lad os komme i gang. Og det bliver ikke sådan nogle lange episoder af gangen, det her, men det må jeg leve med. Så. Vi skal lige have noget træ her. Okay, det tager virkelig lang tid. Så laver vi lige sådan en crafting table, så vi lige kan hurtigt få lavet nogle økser. Bruger bare lige alt sammen. Upti. Ja, det er fint. Og ja, jeg vil til at få nogen, jeg kan spille sammen med i mine episoder. Jeg har en god ven, som faktisk har sagt ja, men har ikke lige haft tid nu. Så det ser jeg på. Så, nu må vi komme i gang her. Det bliver bare sådan, I skal ikke regne med det helt store, det bliver bare sådan et lille firkantet et. Jeg er nemlig ikke sådan ret kreativ, hvis ved hvad jeg mener med det. Sådan der. Det holder vi lige resten. Der er melon! Jubi! Der er fucking Enderman, man. Shit. Ikke kigge ham i øjnene. Ej, jeg kan ikke lide det. Slet ikke lide det. Det var slet ikke godt, det her. Lige dernede. Nå jo. Vandmeloner. Der! Så kan vi da få en lille farm op at køre. En lille vandmelonfarm. Det lyder lækkert. Ja. Og rose. Nå. Men lad os gå videre. Hov, og ja, jeg kan lige så godt sige det på forhånd. Jeg har nogle Team Fortress 2 mods på. Og ja. Jeg skal også nok lave guides til det. Yes, det skal jeg nok. Det, altså hvis I gider at have guides til, hvordan I får en mod, så
Så ja. Og nu er lige lidt. Så vil jeg rigtig gerne det. Det er bare dejligt. Det er kun dejligt, hvis I kommer med nogle forslag. Wow. Åh, jeg kan ikke lide det her. Men. Nå. Jeg tror, vi bygger vores hus her. Bare sådan. Og så skal vi have det der væk. Hvad er jeg kommet til at trykke på her? Sådan der. Godt. La la la. What the fuck? Tag den. Okay, men så tror jeg, vi må sige stop her. Så vi ses næste gang YouTube. Hej og farvel.